blood and emblazed tattoo, streaking cathedral spires. They say he has no brain. They say he has no mood. They say he was born again. They say look at him climb. They say jump. Third run. Blue Jean, I just met a girl named Blue Jean. Blue Jean, she got a camouflage face on my money. Remember, they always let you down when you need them. Oh, Blue Jean, is heaven any sweeter than Blue Jean? She got a police back. She got turned up nose. Sometimes I feel like Hej Michael, hvor er du henne nu? På toppen. På toppen af hvad? Marmor. Marmor er blevet en ny slang for marmoladen. Er det dejligt heroppe på toppen? Ja, det er utroligt imponerende flot. Men også minus 20 grader. Det er lige noget for dig, hva'? Jeg fryser lidt. Det kan man ellers ikke se. Du prøver at gå over på den anden side? Nej, det blæser helt vildt meget derovre, men det kan vi godt så. Prøv at bevæge armene også her. Lige for gang i musklerne. Nej, lidt mere voldsomt. Gang i en blodcirkulation. Marmolada, second run. Andele. It's been cold, I just can't handle it. It's been cold, I just get right to it. Ain't ready, crazy little thing called love. This been
Listening, call up, they cry like a lady. Crawl all night, it's sweet to they jive. Shakes all over like a chilling blues. Kinda like it. Original, they call up. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot and cold fever. She leaves me in a cool, cool sweat. Gotta be cool, relax, get in, get on my tracks, get back to each high. Take a long ride on the morning bike, get ready. Hvad laver du, Bobse? Lav mad til dig. En skat. Hvor dejligt. Fortæl lige om dagen i dag. Dagen i dag har været en rigtig god dag. Fordi vi har kørt på marmeladen, som faktisk ligger lige bag ved dig. Ja, jeg kan ikke se for de klipper her. 32 km højde. Nej, 3200 meters højde. Det har været fantastisk. Det er en god skidag, og nu skal vi have frokost. Hjemmelavet frokost. Har du haft Tude-Marie med? Ja, det har jeg godt nok. Men hun siger, at det er berettiget, fordi hun har haft ondt i... Se her. Er det pølsen? Lala! Må jeg se? Jeg må lige se. Nej. Det kan ikke blive bedre, hva'? Nej. Wow. Ny pølse. Grufle, grufle. Og vi har det hele med. Vi har salater, ost og pesto og tomater og alting. Ser lækkert ud. Hej skat. Hej. Hvad laver du? Grufler. Propper du i hovedet igen? Hvad er det, du har oven på hovedet? Har jeg hjelmkamera på stadigvæk? Er det rigtigt? Ja, du siger, at jeg ligner en teletubby. Det har jeg glemt. Ej, hvor pinligt. Frokost i det grønne. 2400 meters højde. Og hernede står der en kanon. Fra en eller anden krig. Hvor italienerne igen ikke har kunne blive enige med andre mennesker. Vi skal Henriette op og sidde på lige om lidt. Jeg tror det var fordi du... Skrab. Så var det fordi du var bange for, at der var nogen, der kørte ind. Var du det?